Et opslag på Facebook med en kommentar om at klikke synes godt om til den søde buschauffør Bent Rømer. 1500 likes og knap 250 kommentarer senere. Så nu synes vi, det er din tur til at forkæle. Ej, men det er jo simpelthen super duper fantastisk. Nej, hvor er I søde. Okay. Tak skal du have. Onsdag tog tre passagerer ned til Vejle Banegård for at overrække Bent Rømer hos bybusserne i Vejle en buket blomster og en kurv. Årsagen, 74 personer har givet en skilling, fordi Bent er, som han er. Jeg så billedet, hun havde lagt op, og så at der var lidt likes, og tænkte jeg, gud ja, jeg har da egentlig kørt med den chauffør. Og jeg kan huske den historie, fra hvor min søn, han har ikke været ret gammel, og han kastede op ind i bussen, fordi han fik et epileptisk anfald. Bent, han ringede efter en ambulance, og så sagde han, kør I bare afsted, jeg skal nok gøre det rent. Havde det været en anden chauffør, så havde jeg måske skulle betale for den rengøring. Det skulle jeg ikke her, fordi han var menneskelig, og så det. Og så har jeg jo kørt med ham også i mange år, ikke? Også når der man er fra Nørremarken, og hvor han kører rundt deroppe i træerne. Han smiler. Det i sig selv er en start. Det betyder, at du kommer ind i bussen og møder en, der smiler, så du sender automatisk et smil tilbage. Hvis det regner udenfor, og han kan se, at vi er sådan lidt trist over det, jamen så fyrer han en joke af om et eller andet. Og så sidder man og smiler af det og glemmer, det regner udenfor. Det var en meget rørt Bent Rømer, der også er kendt i Vejle som postmand Per, på grund af 20 år som postbud i byen. Jamen, hvad er nu det her for noget? Så, men jeg havde slet ikke forventet noget i den stil her. Altså, jeg vidste ikke så meget om det, andet end der var nogen, der godt kunne lide at køre med mig. Så, og man kan heller ikke forestille sig, hvordan det bliver. Det er en fantastisk oplevelse, det vil jeg sige. Nej, så lige på den måde havde jeg ikke forventet det.